I denne uge har Dansk Volleyballforbund besluttet at anke Østerlandsrets dom i retssagen mod Team Danmark. Dansk Volleyballforbund mener, at Team Danmark er forpligtet til at betale ca. 800.000 kroner i forbindelse med, at samarbejdet mellem forbundet og Team Danmarks udviklingsprojekt blev stoppet i 2010 af Team Danmark med begrundelse i et sparehensyn. Dansk Volleyballforbund mener ikke, at denne præmis for dommen er rigtig, i det Team Danmark på dette tidspunkt havde betydelige økonomiske midler. Så skal jeg sige velkommen til dig, Michael Trolle, sportsdirektør i Dansk Volleyballforbund. Kan du lige prøve at uddybe lidt om, hvorfor I egentlig vil anke den her dom? Retten har jo talt. Ja, det kan jeg godt forstå, du spørger om, fordi jeg tror, der er rigtig mange, der finder det ret besynderligt. Altså det, vi gjorde i Dansk Volleyballforbund, da vi fik den her dom her, var, at vi lod flere uvildige eksperter vurdere på dommens præmis omkring det kontraktuelle. Og der viste sig rent faktisk, at alle disse eksperter pegede på, at præmissen for dommen, altså det her med, at Team Danmark ikke skulle have haft mulighed for at opfylde forpligtelserne i kontrakten, det var en forkert præmis. Man havde midler til at opfylde kontraktforløbet med Volleyballforbundet. Og da vi så samtidig også fik et tilbud fra vores advokat om at føre sagen, uden, kan man sige, at vi skulle betale den advokat for de omkostninger, han har i forbindelse med at føre sagen i Højesteret, så valgte bestyrelsen at sige, at vi ønsker at få prøvet den her sag endnu en gang ved Højesteret. Men det er også, at I ikke skal betale så meget for det, men derfor er det stadigvæk en hård sag, I skal igennem, og det koster en masse arbejdskraft, masse ressourcer. Hvorfor gør I det? Jamen, der skal man jo forstå, at når man går ind i sådan en sag til Højesteret, så er mange af sagens ting allerede fremlagt. Og der vil man jo bare argumentere for, at man mener, at kendelsen i forhold til det fremlagte er forkert. Og det er jo det, man har gået ind og vurderet på. Så det er ikke sådan, at man skal igennem et stort stykke arbejde yderligere. Det er egentlig et second opinion på den sag. Og så vil vi egentlig gerne videre derfra og snakke om videreudvikling af mangfoldigheden i dansk eliteidræt, som sagen i virkeligheden ikke handler så meget om mere, for det er egentlig afgjort, men som jeg synes er det allervigtigste spørgsmål fremadrettet. Ja, fordi sagen er jo, at Team Danmark de har valgt at skære ned. Det er jo ikke kun Volleyballforbundet, der er blevet ramt. Der er nogle flere forbund, der er ramt. Er det ikke okay, at man ikke satser på alle? Jo, det er okay, man ikke satser på alle. Vi hylder og glæder os over hver eneste gang, at danske eliteidrætsudøvere vinder medaljer og gør det godt internationalt. Men man skal også forstå, at hvis vi kan sikre, at mange af de talenter, der er i dansk eliteidræt bredt set, og dem er der altså også i nogle af de forbund, som ikke i øjeblikket er inde i Team Danmark-varmen, ja, dem skal vi sikre, at de også får det maksimale tilbud om at få udviklet deres talent og deres potentiale. For det er så helt afgørende for alle idrætsgrene i Danmark, at man har rollemodeller, man har dem, som i virkeligheden er dem, vi er stolte af at kigge på, og dem skal vi også have, selvom at vi måske ikke ligger i top 8 eller kommer til et VM eller til et OL, fordi de skal på lang sigt trække de her idrætsgrene frem til netop at få den bredde og den mængde af elitidrætsudøvere, som til sidst kan skabe de store resultater. Men hvorfor ikke tage de rollemodeller, vi har i de sportsgrene, vi ved, vi kan vinde medaljer? For ret beset, så siger du det selv, der er lang tid før, at volleyball de vinder medaljer til VM. Fordi det skal jo være sådan i Danmark, at vi jo internationalt set ikke kun kan være en nation, der er kendt for ganske få idrætsgrene. Jeg har selv været med til som landstræner at få meget stor anerkendelse udlandet, måske mere end vi fik herhjemme i virkeligheden, for de præstationer, vi lavede, fordi vi kom fra et mindre land og faktisk var i stand til at konkurrere med nogle af de allerbedste, også selvom vi ikke kvalificerede os til slutrunder. Og det gjorde, at det påvirkede hele idrætskulturen og var med til at bringe dansk volleyball længere frem. Og det skal vi jo have i alle idrætsgrene, for det er jo det, der er eliteidrættens værdi. Det er jo, når der er en sammenhængskraft i forhold til hele forbundet, rekruttering, ungdom, der får en brændende lyst til at dyrke den pågældende idrætsgren. Og det skal vi sikre, at de støtteapparater, vi har i dansk idræt, sørger for sker. Og den her sag, hvad er konsekvensen for Dansk Volleyballforbund? Jamen konsekvensen har jo desværre været, at vi har været nødt til at føre projektet videre selv. Og det har selvfølgelig været ekstra meget dyrt for os. Det er en regning, vi har måttet bede vores medlemmer betale indtil nu, og det er jo også på vegne af dem, vi fører sagen. Det har handlet om et ungdomslandshold, som rent faktisk her i 2012 i Randers skal spille EM-finalerunde på hjemmebane. Det er deres projekt, man faktisk undervejs er lukket ned. Og det var yderst beklageligt og meget mærkeligt, fordi vi var fuldstændig on track. Jeg kan godt forstå, at Team Danmark gerne vil fokusere andre steder, men det er altså vigtigt, at det sker med respekt for helheden. Team Danmark siger også, at de støtter 30 forbund, det gør de også, men vi skal huske, inden for de sidste 10 år, Team Danmark altså indsnævret ganske betragteligt og gør det også yderligere i medaljejagten, og det er der store konsekvenser ved. Er I sure på Team Danmark? Er I bitter på Team Danmark? Nej, det bliver vi aldrig. Det her er jo en sag, der kører fuldstændig stringent på det juridiske, men det kører også på, at vi rent faktisk mener mangfoldigheden omkring dansk eliteidræt er utrolig vigtigt. Vi mener også, at når vi er et forbund, der repræsenteres i 218 medlemslande, der er altså 900 millioner aktive volleyballspillere, så vil alle jo vide, at det er rigtig, rigtig svært at komme langt i sådan en idrætsgren. Men når man så ligger op i den øverste fjerdedel, så er det ikke så ringe endda. Men man er stadigvæk langt for et cut til VM og OL. Men sammenlignet med andre idrætsgrene, der er det måske en præstation,
som kan betragtes på lige fod. Men det hedder ikke en slutrunde, det hedder ikke en medalje. Og det, jeg synes er så ærgerligt, det er, at vi er på vej nu. Ishockey for eksempel er en fantastisk historie fra ingenting for 10 år siden til et hold, vi alle sammen glædes over, i dag spiller VM. Og det er det, vi gerne vil. De er vores store idoler. Vi skal bare have muligheden for at gøre det samme. Michael Trolle, jeg er sikker på, at det sidste ord ikke er sagt i den her sag. Du skal have tak, fordi du kom i dag. Selv tak. Vi skal til tennis. Argentinske Del Potro, han er nemlig klar til finalen ved World Tennis